Hej og velkommen til Lasse Gudmund Hansen igen. Jeg vil lige lave en lille video med Minecraft, hvordan I kan finde hvad hedder det, gode ting i et chest. Hvordan I skal opstille jeres ting, hvis I har mange ting. Det første I gør, det er at gå ind på Minecraft. Så trykker jeg login. Okay, så gør jeg sådan her, så laver jeg en ny create new world, altså det vil sige lave en ny verden. Jeg har lavet en, så det skal I ikke. Så vil jeg lige vise jer, hvordan I kan opstille jeres ting. Som I kan se, så har jeg det her mod her, men jeg bruger det ikke. Jeg bruger det aldrig. Så jeg har slettet det en gang, så jeg kan ikke tage ting, men jeg kan godt smide ting derind. Okay. Okay, så som I kan se, så kan jeg lige vise jer mit hus op fra luften af. Det er indgangen. Så går jeg ind i huset. Jeg skal nok vise jer, hvad hedder det, der hvor jeg får diamond og alt det fra. Det skal jeg også vise jer. Okay, så går vi ovenpå. Jeg har prøvet alle de ting, jeg har skaffet ved at gå dernede. Og det er ikke at bruge det her, for det virker ikke. Okay, nu skal jeg vise jer, hvordan I kan... Hvordan, for eksempel, jeg skal hurtigt se, om jeg har noget. Er det jer? For eksempel, hvis I har sådan en hel masse af det her. I kan bare nøjes med sådan en der. Så i stedet for at bruge kul, så brug træ til at brænde det. Så gør I sådan her. Så skal I finde en ovn. Så skal I finde sådan, den ser sådan der ud. Det var for sidst, jeg lige lavede. Så træ, det putter her i alt sammen. Det virker ikke lige 2 sekunder, dreng. I er nødt til at fjerne alt det her igen. Okay, det er nok det der. Så gør jeg altså lige noget andet. Okay, så lægger I det her op. Tager I det her. Så nu skal I bare vente på... Hov, det var lidt forkert. Sådan der, så skal I bare vente på alt det der brændt. Nå, men imens kan jeg lige vise jer, hvordan I kan stille jeres ting op i en chest, hvis I har mange ting. I skal bare nøjes med at have 3 cheste. Vi kan lige gå herud og gøre det. For eksempel, jeg skal bare have en chest, stiller en her, og så en her bagved, så har jeg en dobbelt chest her, så fylder I, hvis vi siger bare lige, at I har alt sådan noget her, så hvis I har sådan noget her, så putter I det her, I må max fylde 2 pladser af det samme. Og igen her, max 2 pladser, og sådan fortsætter det ned, max 2 pladser, og så må I jo selvfølgelig bruge hele det her nede, og så hvis I så kun har en, så må I godt lige bruge 1 plads.
Men så vil jeg anbefale jer, hvis I har et eller andet farvet blok eller noget, så gør sådan her. Der, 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 der. Gør det hele vejen hen. Så kan I nemt, så har I ligesom noget mere plads her. Jeg tror måske foran server, så skal jeg nok lægge det ind på internettet. Når jeg har gjort det, så kan I bare spille videre. Og så vil jeg bare sige tak for i dag.